Hej og velkommen til, her er Noget Christensen fra Cykelstart.dk, og i den her video der vil jeg unboxe Endurance Peak fra JBL. Det er et nyt sæt såkaldte True Wireless hovedtelefoner, det vil sige at der er ikke noget kabel mellem de to. De består af to selvstændige enheder, som så er parret og giver en stæv lyd. De er udført i sådan en sved- og vandresistent design, så derfor er de helt oplagt til træning. Ydermere så har de den her bøjle om bagved, som holder selve øretelefonen fast på øret, så det ikke kun er proppen der sørger for, at de sidder fast. Men lad os prøve lige at kaste et kort blik på emballagen her. Super nydelig. Forklarer de forskellige features. Blandt andet, at den har 4 timers batteritid, og så er der 24 timer ekstra i den her charging box. Og charging boxen der, det er egentlig en, vi ser på rigtig mange hovedtelefoner i dag, hvor du har mulighed for lige at lade dem op et par ekstra gange, fordi der er altså begrænset, hvad der kan være af batteri, sådan rent fysisk, sådan en enhed. Så selv batteritiden på hovedtelefonerne er måske begrænset, men alligevel er 4 timer i den høje ende for den her slags. Og så har du så 24 timer ekstra i ladeetuiet. Så kommer du i skole eller på arbejde, så kan du lade dem lade imens, og så er de klar, når du skal hjem igen. Men lad os prøve lige at pakke dem op og se, hvad der gemmer sig i kassen. Der er den før omtalte charging box. Så er der et par hovedtelefoner. Og prøv at se, hvad der gemmer sig her. Lad os prøve at se. Der var selve indholdet her. Lad os prøve at starte med selve hovedtelefonerne. Lækkert design. Vejer ikke særlig meget. Har det her twist design, som nogle af deres andre hovedtelefoner også har. Og så har de sådan en magnetisk funktion her. Det vil sige, at de er ret nemme at opbevare, når de ikke er i brug. Du kan hænge dem på din taske eller din trøje eller et eller andet lignende. Ørebøjlen her, den holder selvfølgelig hovedtelefonerne fast omkring øret. Og proppen her, som der er nogle forskellige størrelser med her, det er så den, der går ind i selve øret. Men super let, lækkert design, virker forholdsvis robust. Der er selvfølgelig 2 af dem. Så er det de her tips, som du kan montere på hovedtelefonerne, hvis du har større eller mindre øregange. Så er der et USB-kabel, som bruges til opladning af charging-boxen. Og charging-boxen, det er sådan en lille sag her, udført i plastik, med plads til, at man kan sætte en lille strop i. Så er der et USB-stik her, hvor du kan lade den op. Og så er der dioder her, som fortæller, hvor meget strøm der er på. Prøv at se, om vi kan få gang i nu. Du kan se her, 2 styks. Så det vil sige, at den er halvt fyldt. Den kan selvfølgelig bruges både til opbevaring, og den kan bruges til opladning. Og det er altså en rigtig snedig lille ting, der følger med. Så er der selvfølgelig en vejledning. Der er lidt sikkerhedsinformation. Formentlig noget omkring garanti, oplysninger osv. Det går vi ikke nærmere i dybden med. Det var unboxing af JBL Endurance Peak. Tak fordi du så med.